You see. Yeah. Oh.
følg pilene. Hvad siger du? Nej, jeg kan bedst lide at cykle bagerst. Nu filmer jeg også i dag. Jeg har sat den på super wide, skat. Så. Ha ha ha!
synes, du råber, skat. Jeg opdager først i her tre. Fuck! Hvad vej skal vi her? Lige ud. Lige ud. Så det er ikke, der ikke er selv. Kom, jeg er lidt for langsom. Ja, oppe af bakken lige pludselig, så gik det lige pludselig stå for Maria. Kører I sig ikke med briller? Det er farligt. I skal reelt køre med briller på herinde. Altså, men, jo, men der kommer græne og lort i øjnene, og ja. Man har hørt meget om det der. Nå. Altså, jeg tager også mig selv lige at gøre sådan her, hvor jeg tænker, ja. Det var virkelig dumt. Ja. Så derfor er det bedre at have briller på. Det er det, vi tilslutter os til det andet. Jo. Jeg tror, vi skal tilbage. Jeg tror, vi skulle være opad, i stedet for ud. Hvad? Vi skulle være opad, i stedet for ud vejen der. Super speed.
Tak. Det var sådan de dine fjederpalads tilbage. Det var den, det var også en af de mulige jeg kiggede på den der. Ja. Men det der valgte den anden, det var fordi man kunne låse fjederne. Ja. Helt. Det kan du ikke på den der, men du kan ændre geometrien på cyklen. Nå. Fordi du kan sætte den der er tre fjeder. Faktisk på den, to fjeder bagpå. Ja, okay. En der ændrer geometrien på cyklen, så den ene, hvad kan man sige, geometri er til at køre på sådan noget her, og den anden er til at køre på landevej og opad. Ja, okay. Så der ikke er lige så meget det der. Ja. Ja. Nå ja, det skal jeg lige huske. Ja, nok. Og du har vel sat den i... Det tror jeg sgu ikke engang. Nej. Okay. Så har du da taget nogle ordentlige stød. Ja. Du kan sige, jeg har da lavet cyklen for ordentligt med i. Ja. Og jeg kunne også godt mærke det i hænderne, så jeg også, fuck det. Jeg har silikone til forgaften derhjemme, hvis det er. Er vi der? Hvor langt er vi, Sikke? Kom nu. Vi har cyklet 4. Okay. Vi tager den. En flæs på. Kom. Derfor man som regel lige kører sporene stille og roligt først, og så... springes for livet der. Den første jeg så. Jeg kunne bare se, at der var ikke noget bag i der, og jeg havde ikke fart nok på. Så jeg, det fik jeg 4K. Hvor var det henne? Røg du henover? Nej. Ah. Jeg vidste godt, den var lige nede på den anden side. Øj, jeg er glad for, at jeg købte den her. Ja,
to die. Or die. Or die. Ikke to die. Right to die. Or die. Men det er bedst at have dem uden fingre, altså, fordi man er mere, synes jeg, mere følelse på her. Ja, men mere hvis jeg falder herude, ja. Så vil jeg hellere have, at mine fingre ikke bliver skrabet op. Ja. Ja. Og de er faktisk ikke så... Hvem er det, der findes? Okay. Jeg er forrest. Ja. Er du med, Maria? Du kører. Nå. Du kører midten. Dødsløb. Men man kan godt mærke kæden, hvis den ikke sidder, så jeg er bange for, hvis kæden ikke er stram nok. Nå, så hopper den af. Ja. Hvad står der på skiltet? Stop, tag et stop og kig op. Det er den der. Det er en dogfiskgræn, den der. Dogfiskgræn. Vil du følge med, Maria? Kan I følge med? Yeah! Thank you.
kan I følge med? Kan I følge med? Åh, oh, han er damp! Han er damp! Det er det fedeste det her. Men den er let at styre med 29 også, ja? Jo, den skal lidt mere rundt. Ja. Det er grøntur på, når den anden sort kommer. Ja. Nu kører på den grønne. Det er fosset ud af din næs. Det skal bare... Ja, men det kommer sådan lidt løbende. Jeg har aldrig kørt det her fedt spor. Jeg skal prøve at sige snydt. Ja. Jeg prøver at komme af jer. Synes I ikke, at jeg følger med? Jo, du gør. Det er flot, skat. Tak lige måde. Jeg kunne bare høre. Det var ikke Maria cykel. Fuck, det gik stærkt det der, mand. Wow. Oh, det er tit. Gear ned! Godt, Maria. Troede lige, det var mig, der kom bag jer? Ja. Ikke helt. Ikke helt. Hvad så?
Jeg har snart tube på. Jeg bedre lige kigge fremad. Der er to flotte, rigtige numser. Der. Den der passage glæder mig til at se på stor skærm. Det hopper lidt. Jeg kunne ikke rigtig komme til at hoppe. Nej. Jeg gjorde på et af dem. Jeg ved ikke, hvor mange jeg har hoppet på, men det registrerer den der. Nå, okay. Fucking så stærk. Muligvis. Skulle sjældent, at man får et par handsker, der stadig virker med mobiler. Ja.
Jeg har ikke så god kondi som de andre. Thijs har ikke god kondi. Hvad siger du? Ja, Thijs har ikke god kondi. Har jeg ikke god kondi? Jo, du har en du god kondi. Du har ikke god kondi. Der. Jeg tog en af de store sten på en af bakkerne. Jamen, så længe man er fart på, så... Jeg var så tæt på at køre ind i en af de her sten der med pedalen. Fordi jeg kørte ved siden af bumpet. Den der stod ligesom var helt skarpkantet. Det er den, jeg kørte over. Og også derfor er det vigtigt at have pedalen lige, når man kører. Ja, og have hælene lidt bagud. Ja. Fordi så har man lidt mere styr på det. Jeg kørte 7,7. Har du stadig batteri på? GoPro? Ja. Hvor lang er den her? 10? 12. 12, tror jeg. 10-12. Den blinker stadigvæk, så... Okay. Jeg var til 3 timer i 4K. På det nye SD-kort. Nå, på det nye SD-kort? Ja. Så det er 120 GB.